Manusgruppen, det er et fællesskab for dig, der er interesseret i at skrive manuskripter. Det kan være, at du læser manuskriptudvikling på SDU, eller du går på Taskforce, eller måske er du helt grøn i faget. Men det er i hvert fald et sted, hvor du kan komme og være med til at få og give feedback og sparring. Og så er det også et sted, hvor du kan blive motiveret til rent faktisk at få skrevet noget. Og det foregår på den måde, at du kommer med en scene, eller et kort manus, eller også en synopsis på en idé, du har gået og brygget på. Og så deler du den med os andre i Facebook-gruppen. Og vi mødes så en gang om måneden og ligesom giver feedback på hinandens manuskripter og snakker om dem i fællesskab. Men du kan også bare komme og give feedback og ligesom lære af de andres manuser og gode råd.